Og så er det lige før det sker, og så gik porten op, og starten er gået. Udvendig er Falcon, og der er mange heste, der presser på for at komme i front heroppe. Er det lige indvendig ved Rails, der er vidt Julia Fantasia. Water King er der, og Falcon langt udvendig. Miss Conquest og Jason i midten. Det går vældig stærkt her fra start. Det er Jason med hovedet til Water King. Så er det Julia Fantasia, Miss Conquest. Så er det Must Be Crazy og Falcon. Så er det She-Run, Brynabon, Jer, Sweet Boris, den sidste. Vi har et meget tæt samlefelt i et hårdt opskruet tempo med Water King. Har vi en halv længde til udvendig Dasson. Så har vi Julia Fantasia indvendig ved Rails. Så har vi Finally Lock of Falcon i det næste. Så er det Miss Conquest, der har fået lidt problemer her. Så er det Must Be Crazy, Brynabon, Jer, Sweet Boris, den sidste. Men i front har vi stadig Water King. Finally Luck bliver bedt om sin opgave, og det svarer han for. Vi har tre heste side om side. Det er Water King, Jazzsong, og så er det Finally Luck udvendig. Julia Fantasia lige i ryg på dem. Siron har forbedret sig til en femteplads. Sweet Boris kommer godt med op. Derefter har vi Brynabonje, Must Be Crazy og Miss Conquest er den sidste. Og allersidst har vi Falcon, der er næsten gået i stå. Så kommer de ind i svinget. Og det er stadig Water King, så er det Finally Luck udvendigt. Jason synes at have lidt problemer her i det opskruede tempo svinget rundt. Men Finally Luck er med, og Sweet Boris finder plads og kommer frem. Og så går de ind mod det lige ned mod mål her. Water King er der stadigvæk indvendig ved Rails. Sweet Boys udvendig. Finally Luck i midten. Julia Fantasia finder plads indvendig ved Rails. Fire heste. Flot smukt. Og hvem kommer først herned? Sweet Boys udvendig. Sweet Boys kommer med mindst muligt. Finally Luck var anden. Water King træder. Og så har vi derefter Jason. Så var det Must Be Crazy.